Der er nu en hjelm til Picky Welter 4, som i sig selv allerede er super god. Denne hjelm styres via Bluetooth. Vi har så en Bluetooth-adapter deroppe, og de kan justere alle de funktioner, de har brug for, meget følsomt via de enkelte regulatorer. Naturligvis har hjelmen også en indbygget lukker, så deres øjne er pålideligt beskyttet. Det er en meget høj kvalitet hjelm med meget god bærekomfort. Så de kan altså også arbejde længe, uden at blive trætte. Her viser Martin os, at han ser nok selv på kanten. Vi har kun en relativt svag forstørrelse i denne hjelm, altså op til 1,6 gange. Hvis du har brug for mere, anbefaler vi simpelthen at bruge en stærk læsebrille. Så kan du øge forstørrelsen endnu en gang og se endnu mere. Det interessante ved hjelmen er egentlig kun den væsentligt større frihedsgrad ved arbejde, hvor du simpelthen ikke kan klare dig med mikroskopet. Jeg håber, at vi nu har vakt din interesse og ser frem til at høre fra dig. Tak, vi ses snart.